Danskerne er verdensmestre i tv-indsamling, og nu skal vi vise, at vi i Nordjylland er de allermest gavmilde. I forbindelse med Danmarks indsamling 2013 deler vi Danmark i fire dele. Nordjylland, Midtjylland, Syddanmark og Østdanmark. Fire byer står allerede klar som værter for deres landsdel. Og optimismen og kampgejsten, den fejler ikke noget. Mit navn er Hans Strindelsgaard, og på vegne af Aalborg og hele Nordjylland, så er vi klar til at tage imod mange gæster og mange penge her den 8. februar. Vi ved godt, at de andre byer, de tror, de samler flest penge ind. Det gør de ikke. Det gør Aalborg. Det er her i Horsens og hele regionen Midtjylland. Der er der noget, vi kan kigge sammen, penge sammen. Jeg er også god til at bruge dem. Men den 8. februar her i Forum Horsens, der samler vi penge sammen. Vi vil slå alle de andre regioner. Det er der ingen tvivl om. Ja, Horsens. Ved I nu bare at se, når storbyen Odense går i sving på vegne af Syddanmark, så skal I se, hvad der sker. Odense Sport Event vil gøre alt for at fylde hele Stadium Arena Fyn her til en stor indsamlingsfest, og vi er bare helt klar. I får kamp til stregen fra Odense og Syddanmark. Nu er vi klar her i Roskilde til at sige, hvad så Danmark? Er I klar til at blive overhalet i, hvem der får samlet flest penge ind? Vi samler Region Hovedstaden, Region Sjælland, om at få samlet allerflest penge ind. Vi gør det, fordi det nytter. Den 8. februar 2013 samler vi ind hver for sig. Men sammen gør vi en forskel. Aalborg er klar. Odense er klar. Ligesom Horsens og Roskilde. Vi håber, du vil være med til at sikre Nordjylland titlen som Danmarks mest gavmilde landsdel ved Danmarks indsamling 2013.